Hakam Falkenstein. Hej og velkommen til Henrik Let's Go. Hej og velkommen til Henrik Let's Go. I dag der får jeg besøg af en Danmarksmester. Han hedder Hakam Falkenstein, og han har vundet DM i langt hår. Han kommer her. Hakam. Goddag. Og velkommen. Velkommen til. Hvad er der er sket med dine hænder? Ikke noget. Ikke noget? Okay. Men Hakam Falkenstein, du er jo Danmarksmester i langt hår. VM. VM? Nå, undskyld. Jeg har vundet VM i langt hår. Du har vundet VM i langt hår? Ja. Er det med den nuværende frisyre, eller er det... Det var lidt længere hår. Nå, lidt længere hår? Ja. Hvor meget omtrent? 400 meter længere. 400 meter længere? Ja. Okay, men det lyder som et pænt langt garn. Det er jo meget, meget, meget langt. Ja. Hvorfor er det så blevet klippet? Eller er det bare sat op? Det er sat op. Så det ligger ude på fortorvet herude. Okay, så det er sat op ude på fortorvet? Ja. Okay, men er der det står ægte en dame og holder håret derude. Okay. Ude Men er det så ikke lidt snyd egentlig, når det så ikke er dit eget hår? Du må ikke lære mig at snyde. Jamen, jeg vil heller ikke lære dig at snyde, men jeg vil bare sige, at hvis du har vundet VM med extensions, så er det måske lidt snyd. Ja. Og jeg synes ikke, vi kan opfordre til snyd her. Nej, det må vi ikke opfordre til. Så lader vi være. Ja, så lader vi være med det. Ja. Så hvis man vil stille op til VM fra nu af, så skal man lade håret gro. Ja. Hvor længe skal man typisk lade det gro for at kunne være med? Det er meget forskelligt i forhold til, hvor hurtigt håret går. Det er der selvfølgelig noget om. Ja. Men hvad er sådan som mig? Altså, jeg ved ikke, hvis du lige vil kigge på mig. Ej, det vil tage 18 år, 4 måneder ved at skyde på. 18 år, 4 måneder? Ja. Okay. Altså går det der ikke? Sådan en umiddelbart, tænker jeg. Men det skal være 400 meter langt. Det er meget langt. Okay. Ja, men tusind tak for det, Hakam. Eller... Det bliver... Og så må du have god fornøjelse med dit hår derude. Det gælder om at være anonym. Okay. Det er lidt svært, når man har hår, der er 400 meter langt. Og en gul vest. Det var Hakam Falkenstein, vinderen af VM i verdens længste hår.